verkongen. For kvinden. For friheden. Mødet er sat. Wat jou doet. Kan du huske franske Marie, gamle dreng? Bitte med hårskåret. Det var ikke noget smak kusen i pillet. Det var 62, far. Det var 62. Det var den, du fik din lange næse igennem. Det var den gang, da man var spansk. Ja, min fan hed mig Kali nu. Ja, bruger vi så. Skål, gamle kuponklipper. Skål, din grenadsose. Du lukker. Hvad gør jeg? Jeg siger, du lugter ligesom din avis. Det er skidt smerte, du bruger. Så lad ham luksusbrugen endnu for mig, hva? Lad ham endnu den i stopvop. Skål med dig, gamle kæmper. Karen vil ind nogle gange, tror jeg. Smør, jeg vil lige sætte smør op til kæmper. Smør, livet er en jammerdal, snodder. Nå, sæbehorn. En jammerdal. Men vi har fundet os en krog, hvorhen jammeren ikke formår at trænge. Og hvem er det, der gang på gang trækker os hen i denne herrige krog? Det er vores stolte, velproportionerede formand. Han er vores broderskabs bærende kraft. Han sværte lugter. Og selvom han dag efter dag siges at sidde i trykkende omstændigheder. I trykkende omstændigheder.
så tænker han dog stelse, ligesom særlig Horat, kun på at gavne og fornøje. Har jeg ikke ret? Jamen, han smertelukker. Nu må jeg ikke med dit brød. Hvad skulle vi blive til, uden denne ridder, sårepære, sårepræsje, spørger jeg. Han har i dag beriget os med et nyt medlem, og kontrollør Knæsted. Så kontrollør Knæsted, som er skikket til vores liden by. Han smertelukter. Jeg er blevet optaget. I går lige det forening over Knæsted. Kan du ikke holde op med at sidde og banke i bordet med den kni? Min hensigt var, hvad de vil alle for længst har andet. Smertelukter. Ja, det er jo muligt at holde tag. Skal du sgu fandme kalde mig? Hold din kæft, Jensen. Min hensigt var at bede dem alle med mig tømme et glas for vores nye medlem og for vores udmærkede formand. Smertelukter. Ganske vist er der en del herrer ved vores formand. Men her er der ingen lunde vejle og fulde for let. Vores klassiske formand, redaktør Halvunds, lægelige. Hip, hip, hip! Hurra! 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 Ah, that's good.